Det leder os op til aftens sidste joke. Og det er spørgsmål omkring danskhed. Hvornår man rigtig dansker, og dansk værdier, og alle de her sjove ting. Nu kan jeg bare sige alle de vide, okay, nu bliver det spændende. Vi var aldrig igennem det tidspunkt, hvor jeg følte mig allermest dansk. Det var noget af det bedste, men også noget af det værste. For hele mit liv, jeg har søgt sådan en accept om, hvad sådan hvid frikadelle eller frikaduns eller faktisk kaldes, ikke? Jeg ved ikke, hvad fanden det hedder. Og så kan jeg huske, jeg har fået 10, eller var det 12 i en dansk aflevering. Så kom min lærer op til mig og siger, hør ret, tillykke, du bliver rigtig dansker. Hun siger, rigtig dansker? Jeg kunne bare mærke, at jeg blev klogere og klogere, rigere og rigere. Mindre behåret, alle de ting. Så løb hjem helt glad. Så hey mor, jeg har fået 12 i en dansk aflevering. Min lærer siger dansker. Så gik mor på mig, 21, giver mig en flad. Jeg tænkte, hvad laver hun? Fucking hyggeracist. Så løb op til min bror. Så hey bror, man, jeg har fået 12 i en dansk aflevering. Min lærer siger dansker. Så kigger han på mig, 21, giver mig også en flad. Hvad fuck er det for noget? Jeg har været dansker i 10 minutter nu, og allerede blevet overfældt 2 perker. Vi ses! Hej alle sammen, Kashkul her. Skal du have mig ud til næste sommerarrangement, skoleshow eller næste begivenhed, så kan du booke mig i linket her.